Goddag, og velkommen til en lille video, hvor jeg prøver at demonstrere, at de her sammenhænge rent faktisk gælder, som vi måske omkring aktiemarkedet, som godt kan virke noget mystisk. Og det er igen det der med, at man er ikke altid i de fleste lærebøger, hvad jeg faktisk er noget modstander af, det der med, at man aldrig får bevist de her ting, så man kan komme helt i bunden med det, og derfor alle er helt sikre, hvor fanden kom de der formler fra? Kan det virkelig være rigtigt? Og så videre, at tingene er på den her måde. Men en alternativ måde, og det er også rigtigt nok, fordi at der er nogle af de her aktier, eller de her, for eksempel vi har vores, hvordan en aktiekurs her er den formel, vi får i den model her. Det er dividenden næste år, del med R minus G. Kan det virkelig være rigtigt, tænker man så ikke også, ikke? Er det bare sådan, det er? Hvad betyder det egentlig? Og så man kan hurtigt blive meget fyr, men jeg vil prøve at demonstrere her på Excel-regneark, at det faktisk er sådan. Når mange lærebøger springer det over, så er det fordi, at det er sådan en uendelig koefficientrække, som man kalder det. Det er sådan lidt, ikke svært matematik, men det er bare nogle redskaber, man ikke så normalt går rundt og bruger. Og derfor kan det godt være sådan lidt en intellektuel udfordring. Og så springer man det altså over. Og jeg synes måske, det godt kan være en skam. Men vi kan overbevise os selv om her, at det faktisk er rigtigt. Og det er det, jeg prøver at gøre her. Nogle ganske, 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 ganske simpelt lille eksempel på de her to de her sammenhæng her, som der er. Okay. Først. Lad os prøve at kigge på en, hvor vi har et antal aktier heroppe et eller andet sted. Det er jo oplyst. Det er jo klart. Det er også oplyst, at vi har nogle earnings i den her virksomhed her. I det her tilfælde her, da vi ved, at det er earnings per share her, det er den der gange den der i det her tilfælde. Vi kan også se her earnings per share. Earnings del med antal aktier, det er det samme her. Det vi har $454,000 tjener vi, og vi har 100,000 aktier, det giver earnings per share. Så det er den formel, vi bruger heroppe. Det er ikke sådan noget, det er ikke sådan noget stor atomfysik, det her. Vi har en kalkulationsrente. Hvad var nu kalkulationsrenten er? Jo, det er, hvor ligger virksomheden på den efficiente rente. Hvor stor er risikoen i den her virksomhed, relativt set i forhold til det afkast, som vi forventer her i sådan en type virksomhed. Den kan være 20%, den kan være 5%, den kan være 10%, who knows. Okay. Virksomheden har en REO på, hvad hedder det, return of equity på 25%. Og det giver mig så en equity her på $1,8 millioner. Hvor fik jeg så dem fra? Jo, fordi return of equity, det må være antal earnings delt med min equity. Så vi har en REO på 25%. Det vil altså sige, at den ligger noget over kalkulationsrenten i det her tilfælde. Så det ser jo fint ud i biksen her. Og det giver mig så er spørgsmålet her, hvad skal vi betale her i dividende i virksomheden her? For at vi kan bruge den her model for at finde den her aktiekurs, så er vi nødt til at tage sådan nogle antagelser ind. Det er, at vi ikke for eksempel kan betale 0 kroner i dividende. Altså, det går ikke vel. Altså, fordi hvis man betaler 0 kroner i dividende her, så kan vi se, hvis den er 0 heroppe der, jamen så bliver aktiekursen her, den bliver 0. Så vi er nødt til at have en eller anden dividende, der vokser med et eller andet i den her. Husk, det er en model, det her. Model for aktiekursen, okay? Så lad os prøve at sige, at hvad skal vi sige, at dividenden den er? Lad os sige, at den er, at vi har earnings på 454,000, skal vi sige 200,000 her i dividende, ikke? Som vi betaler ud til vores aktionærer. Vi har jo en rigtig fin REO, return of equity, så vi lader pengene blive her i virksomheden. Det giver mig en earnings per share på, vi har $200,000 i dividender, og vi har earnings på antal aktier her på 100,000 her, så det må give mig en 2 lige ud i earnings per dividend per share, skulle stå her, ikke? Jeg ved ikke, hvad der skal stå der. DPS skulle nok stå. Så er det dividend per share, okay? Så med de her ganske få oplysninger her, så har vi altså allerede noget beregning her en lille smule, men vi er stadigvæk ikke blevet klogere på, hvad skal aktiekursen være for sådan en virksomhed i den her simple model, som vi kigger på her. Okay? Og vi skal jo hele tiden huske på, ikke også, at den sande aktiekurs,
Det er altid net present value. Det er altid net present value af virksomheden. Så altså, det er de fremtidige dividender, der virkeligheden afspejler noget. Og de kan jo selvfølgelig gå op, og de kan gå ned, ikke også, ikke? Men det er meget mere kompliceret regnestykke end den her meget simple model her, som vi faktisk vil prøve at demonstrere, den her meget simple form her, som har nogle antagelser. Lad os sige payout ratio her. Payout ratio. Den må jo så være, hvis vi har alt i alt i earnings 454.000, og vi har en dividende på 200.000, så må det være 200.000 divideret med en earnings, som vi har her. Det er 44% her. Og opsparingsratio, eller det han kalder for B, hvis nok i bogen, den kan vi så regne ud her. Den kalder B, det er så må være 1 minus den her op, ikke? Sådan. Så det vil sige, at vi lader 55% blive cirka i virksomheden for hver krone, vi har her. Det passer så meget godt, ikke også, ikke? Vi har earnings der. De 200.000 dividender, hvad bliver de 254.000 af, at de bliver i virksomheden, hvor de danner vækst for næste ombæring. Og hvis vi fortsætter, at return of equity fortsætter, vi har altså sådan en idé om constant return to scale, rent mekanisk, at vi ligesom kan duble os selv, at vi bare kan vokse videre her, så har vi growth raten herovre, ikke også, ikke? Som er REO gange B. Okay? Så vi kan her nu sige, at growth rate, det må altså være vores opsparingsratio, det vi lader blive i virksomheden her, gange med min REO, sådan her. Så det vil sige 13% vækst i virksomheden. Okay? Så det virker jo meget rimeligt, ikke? Altså at vi, når vi kanaliserer en, når vi får, for hver gang vi har 100 kroner, så kanaliserer vi 55 kroner tilbage, som kan generere, de 55 kroner kan generere et afkast på 25%. 25% af 55, ja, det giver så de her 13,98 her procent, som virksomheden så kan vokse med. Det er simpelthen andet af det. Okay. Lad os prøve at kigge på, hvad giver det så dividende næste år? Ja, det kan vi så nemt regne ud her, hvis vi har en growth rate her på 13%, ikke, så kan vi så dividenden, altså D1, så kan vi sige det sådan. Det må jo så være, det vi havde dividend per share, det var 2 til næste år, gange med 1 plus den her growth rate her, sådan her. Så det giver 2,27736. Og så har vi kursen. Så kan vi simpelthen finde aktiekursen nu. Vi skriver i aktiekurs. Sådan her. Og aktiekursen, den må jo så blive, det står der derovre i formen, den hedder dividend der. Dividerer med R minus G, og det er så kalkulationsrenten, minus min growth rate, som vi har her. Sådan her. Og det fik vi på, det fik vi på. Og det er altså 37,91, vi har her. Ja. Så det er jo ikke noget underligt at sige til, at hvis vi nu har, altså vi kan nu kigge her på aktiekursen, nu har vi simpelthen en regneark, der kan regne det her ud af, så vi nu kan begynde at kigge lidt på, at hvad sker der, hvis ROE i virksomheden går op til 30%, for eksempel, så kan vi sige, hold da op, ikke også, ikke? Der fik vi lige en ordentlig boost her i aktiekursen. Så det kan man jo gå op og kigge lidt på. Vi kan også se her, hvad sker der, hvis min kalkulationsrente går ned fra 15 til, så får vi sandelig også et ordentligt boost i aktiekursen. Kan I se det? 225 blev aktiekursen lige pludselig. Så man kan godt forstå her, hvorfor, at hvis kalkulationsrenterne i systemet også går ned, hvorfor det stimulerer aktiekursen. Og vi kan se her, hvorfor, hvad det sker hernede, ikke også, ikke, i R minus G her på virksomheder. Så det er klart, hvorfor, at aktiekurser teoretisk set, altså det her, det kan give os indblik i, hvorfor aktier virkelig er afhængige af kalkulationsrenten og altså af risikoen i systemet, og af vækstmulighederne. Så aktiemarkedet kan rigtig godt lide, at der ikke er stor risiko, at verden er stabil og stille og rolig vækst. Det kan de meget vældig godt lide. Det gør nemlig kalkulationsrenterne meget små, og når det gør dem meget, meget små, og der er ekspansiv pengepolitik, og man godt lide, ja, så stimulerer det her, aktiekursen. Og
Det kunne jo også godt være, at vi kunne sætte dividenderne sådan her lidt ned. Sådan her. Hvad sker der så med aktiekursen her? Ja, så får vi faktisk her, så får vi selvfølgelig her en stigende aktiekurs, fordi vi får øget growth rate på aktien på lang sigt. Det er heller ikke så underligt endda. Altså, det er jo klart, altså set fra value fra aktionærernes synspunkt, ikke også, ikke? Nu får vi her en stigende en aktiekurs, der øges. Men aktionærerne, de får en lavere, hvad hedder det, dividende ud, hvis man kan sige det sådan, ikke? Og så lader de pengene ligge her på lang sigt i virksomheden til den her kalkulationsrente her. Men teoretisk set, som vi skal se på, ikke også, gør det ikke nogen forskel, set hvis man kunne genplacere pengene her til 20% kalkulationsrente. Men det vil vi se på lidt senere. Vi kan også se her, at som modellen virker, det giver selvfølgelig klart, at hvis man har en dividend på 0, så får man ikke noget i den her model her. Det er klart. Så det kan ikke være anderledes. Fordi hvis man på lang sigt, hvis vi husker den her, den går imod uendelig. Det er en antagelse om, at virksomheden her, det skal vi hele tiden huske på, at vi har her en, jeg tror lige, at den er på der, sådan. Og vi kan lige skrive her, modelantagelse er, at det er et n går mod un. Det er simpelthen det, der får den her til, altså den her model her til at virke her. Okay. Lad mig til sidst demonstrere her, at hvad jeg siger her, det er ikke fuldstændig sindssygt. Håber jeg da ikke, i hvert fald. Men jeg vil prøve at demonstrere på, at hvordan den her model her konvergerer, og at det faktisk er rigtigt, den der formel her virker. Og det er nemlig det, jeg gerne prøver at demonstrere, fordi vi ikke lige umiddelbart måske kan se det sådan rent matematisk. Men vi kan i hvert fald overbevise os selv om, at det faktisk bare er net present value, der bare kører rundt her. Okay. Så lad os prøve at sige, at vi tæller her 1 og 2 og 3 og så videre herude af. Sådan her. Og lad mig bare prøve at gøre det for en 10 år her. Sådan her. Og lad os prøve at kigge lidt på, lad os kigge en lille smule på, hvad vi så har her. Så har vi så dividende. Dividend. Næste års dividende, den har vi jo regnet ud her, ikke også? Det var 2027, okay. Og hvad er den så i år 2? Hvad er den så i år 2? Ja, den må jo være den der gange med 1 plus growth rate. Okay? For det vokser jo bare med en konstant hastighed her. Opløftet i anden. Sådan der. Vi skal nok have. Nu skal de sige, at den vokser. Ja, den vokser jo bare videre her. Nu skal jeg lige passe på, at det ikke bliver alt for meget her. Vi vokser rundt med her. Hvad fik jeg skrevet her? Vi skal lige se, den fik vokser her. Vi skriver lige en gang til. Sorry. Sådan er det, når det er sådan lidt amatøragtigt. Det må I bare tage med. Det vil sige, at vi vokser herfra fra det næste år med 1 plus growth rate. Sådan der. Så kan vi vist godt her i Excel her lave en lykke, der bare kører videre. Vi skal bare lige have svejset den her growth rate her. For den er fast sådan der. Så vi skulle meget gerne have vokse her. Derude er sådan der. Vi skulle meget gerne passe. Sådan at vi kan se her, vores growth rate, det vokser her eksponentielt med 13,98% i vækstrate. Vi kan godt lige sætte den op i procent, så vi bedre lige kan se her, vi har en growth rate på 13,99%. Så vi tjekker lige formen en gang til. Vi siger, at det var et G20 gange 1 plus den der, og så fortsætter den, fordi så er det egentlig, ja, så fortsætter det fint. Okay. Så langt, så godt. Så har vi, at vi skal have vores nutidsværdi af hvor meget er den første dividende værd, når vi har en kalkulationsrente på 20%. Okay? Så vi siger så, jamen det må være den der, dividerer med 1 plus kalkulationsrenten her. Okay? Så vi kender det. Opløftet i det her tilfælde, i første. Sådan. Så det vil sige, at det at få 2,27 til næste år med en kalkulationsrente på 20%, ja, det giver mig en nutidsværdi på
lige omkring 1,9 her. Okay. Og den skulle jeg så gerne, hvis bare jeg lige kan svejse det hele sammen her, vi har her. Vi skal lige sætte nogle dollartegn på den der, sådan der, og så skulle den lige der, sådan. Og så skulle vi gerne kunne få den der til at gå ud af. Og der kan vi så se, at den bliver mindre og mindre. Bemærk her, og det er jo det, der får hele modellen her til at konvergere i princippet her. Fordi vi kan se, at dividenden den vokser med den eksponentielle funktion, så derfor vokser den jo. Den går jo direkte op i himlen. Men fordi at kalkulationsrenten er højere end growth rate, så æder den hurtigere. Den udligner det hurtigere, og det er derfor, at det konvergerer til et fast punkt. Det er derfor også, at hvis vi forestiller os, at growth raten den er højere end kalkulationsrenten, så går det helt galt, fordi at det kan vi også se hernede, så begynder at blive negativt. Der bliver et eller andet helt galt hernede. Og det virker jo kontraintuitivt, men altså det er jo også det, der er problemet med sådan en model her. Ikke? Og så skulle vi gerne kunne regne kursen ud. Sådan her. Kursen, det må så være vores sum af, nu skal jeg lige finde vores den her, vi kan også bare lige skrive lige med sum af sådan her. Og det er 15,23. Whoops, det synes jeg jo ikke at passe ret godt sammen heroppe, vel? Hvorfor passer det ikke sammen her? Ja, det er fordi, at vi har en relativt lille forskel her en relativt stor forskel imellem R og G. Og derfor tager det noget tid, inden at det ligesom æder sig ind på hinanden her. Så jeg skal nok, hvis jeg fortsætter mit regneark her lidt længere ud i fremtiden, så lad os prøve at gøre det. Nu tager vi så 11 år, og så kan vi se her, at nutidsværdien af de her beløb her, de begynder at blive mindre og mindre. Men jeg skal faktisk noget længere ud, jeg kan nok se. Det er derfor, at kursen ikke kommer. Jeg skal helt herud indtil, at de begynder at blive så små. Så det er efter 55 år her nu. Og 0,03. Nu er vi nok ved at være der, ikke også? Så det er sådan set her, det er først på omkring. Det har stadig ikke værdi herude, når sådan der. Og hvor langt, der kommer vi saftsus med langt ud. Der. Så der skal vi lige have en, vi skal lige have her en, har vi en autosum herude, sådan der. Jeg tager lige en autosum, sådan der. Og autosummen, den skal så også helt derud, så hvis jeg skal lægge alle de her værdier her sammen. Og så vil jeg tro, at nu når vi kommer helt herud, så skulle vi gerne få et tal, der nu ligger meget tæt på den formelværdi, som den nu giver. Men nu tager jeg altså simpelthen alle de her diskonterede værdier herude af. Og så når der, så skulle det meget gerne passe dernede. Så får jeg 37, når jeg lægger dem alle sammen, 37,742 og 37,91 her. Og det er klart, at vi skal jo sådan ligesom fortsætte at huske formen her, antager vi lever her på uendeligt. Ikke? Så det er altså efter 109 år her, kan man sige, fordi den stadigvæk har noget værdi herude. Hvis vi forestiller os, at vi havde en noget højere her payout ratio her, så tror jeg, at vi vil komme til at konvergere noget hurtigt. Så vil det ikke betyde så meget, som I kan se herude, fordi den er meget, meget hurtigt. De her dividender, det vil, altså growth raten her vil blive noget lavere, og derfor vil det ikke ligge så langt ud i fremtiden. Det vil sige, at der ikke vil være så meget fart på growth. Og derfor vil man ret hurtigt, altså den her kalkulationsrente, den ret hurtigt æde sig ind på nutidsværdierne af dividenderne. Og vi kan jo se i de ekstreme tilfælde, nemlig at vi har en dividendeudbetaling på 454.000 her. Det vil sige, at vores dividende per share er 4,5 og på samme måde som med min earnings per share, 4,54. Og så får vi 22,7 her. Og der kan vi se, at der bliver de meget, meget hurtigt spist op af kalkulationsrenten her, der er vi allerede herude på. Ja, der er ikke ret meget tilbage allerede efter 25 år, vel? Altså, sådan noget. Det betyder, fordi der simpelthen ikke er noget vækst her i virksomheden. Altså det der G her, den er helt forsvundet, og vi kan se, at den er blevet 0%. Så har vi ikke noget opsparing. Og når vi ikke har opsparing i virksomheden, så kan vi heller ikke have vækst i virksomheden. Det er klart, fordi der er ikke noget at vokse på, så sådan er det.
Så det er sådan, den model fungerer, og vi kan se, at formlerne her, de fungerer fint sammen her. Jeg opfordrer jer til, og det har vi også haft i nogle af øvelserne, jeg opfordrer jer til at prøve at lave en lille sammenhængskurve her, ved at plotte nogle forskellige tal ind for growth rate, og hvor vi har, eller undskyld, nogle forskellige dividende udbetalinger, forskellige REO, og så prøve at kigge på, hvad sker der så med aktiekursen her. Så I kan se her, ikke også, ikke, at hvis vi har nogle lidt forskellige dividende udbetalinger, hvad sker der så med min aktiekurs, ikke, og hvordan kommer det til at påvirke min aktiekurs? Her har vi en lidt lavere growth rate, og også hvis vi kan se her, hvis vi har 32% her, ikke også, ikke, at vi kan se, hvilken betydning det har for aktiekursen her, ikke også, ikke, at man får et højere afkast her i virksomheden. Og også, hvad sker der, hvis vi sætter kalkulationsrenten lidt ned her? Ja, så kan vi se her også, der sker nogle relativt meget her med virksomheden. Der, vi kan se, at de to ting er parallelle her, R minus G hernede. Okay. Så det var sådan, det var. Så det er den sammenhæng, der er i den her model, matematisk meget populær model på aktiemarkedet, fordi den er så relativt simpel i virkeligheden, ikke? Så det er den sammenhæng, der er imellem her, payout ratio, REO, earnings per share osv. Ja, tak for det.